Wer war für dich so fertig anders? Fik fertig politiet, og fik politiet til at hente ham, og fik ham fanget. Så Jeppe, han var jo en lille helt, og så fik han også pengene tilbage, som det, han havde stået. Så Jeppe, han var en helt i Danmark. Og iblandt var omkredsen i den. Han er sådan ikke, han er tom på det. Han arbejder. Jo, arbejder nu igen. Har jeg sagt til far, han vil ikke have så meget arbejde. Jo. Nå. Hvorfor arbejder du hele tiden, den der? Hvor kommer han hjem til os og bruger en grøn på det så? Pas min firma. Arbejde. Det sagde du også sidste gang, du var hjem. Jeg sagde du også, ja, jeg vil da far, nu går jeg lige, jeg skal passe min firma. Næste kunden kommer. Ja, fordi du har stor miljøsituation firma. Ej, ja. Hvad er det? Om udvidelse. Ja. Nå, det har hørt, at folk de producerer og prøver at lukke dit firma. Nej, jeg kan ikke. Jamen, det har stået i stor avis. Du var stærkt firma. Ja, det er simpelthen bare meget nu. Nå, far må spørge igen. Far siger, han kunne jo godt, han skulle høre. Ja, han vil godt far, han er min. Ja. Ja, far må spørge. Vi ses. Ses. Kom ind. Er det hos Toms? Toms kontor? Jeg skulle have nogle forretninger nu. Her for nyligt. Nogle forretninger, og jeg har de udvidet deres produktion. Ja. Det er meget stort. Ja. Hvor stor vil du udvide? Mm. 80. 100 lande. Det bliver meget godt. Mm. Okay, så. Okay. Hun er svinget. Oh, hvor er skatten? Ikke vil sige. Jeg vil lige have forlænet dig ned i stranden. Jeg kunne finde den. Hun er glemt. Hun! Det er ikke noget om. Hvad er det? Hvor er det? Du er kæmpe. Det er et godt sted. Jamen. Et tanke? Det var det første mod det store dyr. Ja. Yeah. Som sat hele byen ned. Ja. Yeah. Har du det også? Nej. Så du slår det ihjel? Nej. Har du løbet igen? Nej. Jo. Jo, Tom. Nej, det er det, Tom. Ja. Ja, jeg hedder Jesper. Jesper. Ja, han kan vælge, han løber gang. Hvor er det? Ikke det! Hvor? Ikke det! Ikke det! Med du tager om det? Hvor er det? Ikke det, du tager om det? Nej. Så er mig helt min ven. Har også helt ham alle venner. Ja, det er din ven. Har også en bort og... Hvad har du? Har også en linse i orden. Hvor er det? Se, færdig! Har du smidt en bund? Ja. Nej. Du er den sammen! Nej. Livtid! Alle sammen! Så nu kan du være i det firma. Slå bare! Vent, har jeg ikke godt, Tom? Kom over hele fabrikken for vel. Jamen, goddag, mine damer og herrer.
Velkommen til den lille korte film, som jeg altid laver her. Ja, vi er selvfølgelig rådigt her, hvor vi nu er. Og jeg vil bare sige, at det vil gøre, det er også mit lille ur, det går. Fordi tiden den går hele tiden. Men det er bare lige at sige, det er, at vores, hvordan man laver film og sådan ting, så man stolt af sådan. Nu har I set meget, og vi har været i skoven, og vi har været lidt i vandet, og vi har set ud over havet, hvor er det flot, og vi har fået sejl, og vi har lavet mange sjove forskellige ting. Men det vil sige, det er jo, at det faktisk er hårdt indtil. Det er ikke fordi, det er hårdt at lave film, men det er hårdt at bagefter og skal sige arbejde med bare sådan nogle små ting, som faktisk kommer til at fungere fantastisk. Så man kan se i hjørnet her og står lidt, og der står lidt i det hjørne. Men primært, jeg vil bare sige, primært, så er det hårdt, fordi så nu så lige går lidt herovre, så nu læser her, den står her på den side. Så er det egentlig hårdt at lave film. Så er det jo så lidt hårdt at lave film. Fordi folk skal have tid, og man kan ikke gøre det midt i uge, fordi så skal folk have fri enten få arbejde eller alt muligt andet. Så det bedste faktisk at lave film, det er faktisk i weekenden. Og der har man mest tid til at gå og lave det godt. Der skal man ikke så meget. Så det er det mest tid til at lave film. Bare sådan effekter, som man normalt laver i de er nemme i gåsehøj. De er nemme at snakke om, men de er svære at lave. Men jeg har fundet nogle løsninger, som faktisk er nemt, som alle folk kan lave. I kan godt lave store eksplosioner, og så eksplodere det. Der bruger de jo store eksplosioner, og det må vi, vi må ikke lave det på den måde. Så har man lige sagt, hvordan man kan lave sin egen bom. Man skal bare bruge røgmaskinen, og så skal man bruge resten af det på computeren faktisk. Røgmaskinen, det er ligesom til, at den også og lønner kan lære, og finder man finder sin egen ud, hvordan det kan blive lyd. Den laver man altså selv. Og ja, alt det er så nemt, det er så. Så der er jo kommet noget til, og så det er faktisk nemt at lave film, det er simpelthen hårdt i dag, men det er ikke altid, man gider at lige lave. Men når man så først kommer i gang, og man får at vide, hvad man skal lave, hvad man snakker om, hvad man skal lave, så tøs man faktisk, at det er ret sjovt alligevel. Så sådan er det bare.